Jo. Det skulle jeg mene, at jeg har trykket på. Men det skulle ikke være første gang, at jeg havde gjort det forkert. Okay. I det her eksempel, der kommer jeg til at arbejde på en server, der ligger ude på nettet. Så jeg kommer ikke til at arbejde localhost. Det skal jeg altså ikke lade jer forvirre over, fordi det fungerer fuldstændig på samme måde. Det er ligegyldigt, om den der server, den ligger ude på nettet, eller om den ligger på jeres maskine. Det første, vi skal gøre, når vi skal arbejde med sådan en bibliotek, det er selvfølgelig, at vi bliver nødt til at hente biblioteket, så vi kan bruge det. Og ude på Google, hvis I googler White Image, så kommer der en hvad hedder, ressource her, som I kan klikke ind på. Og det her, det er deres dokumentation. Herinde, der kan man altså finde informationer omkring alt, hvad det her bibliotek det kan. Det første, vi gerne vil, det er, at vi vil gerne hente biblioteket. Så jeg går over i menuen herover til højre, og så henter jeg en version her. Der er download-knappen der. I det her tilfælde, der vælger jeg altså bare at sige, jamen jeg tager den fulde pakke. Fordi så er jeg sikker på, at jeg ikke på et eller andet tidspunkt løber ind i, at der er et eller andet, jeg gerne vil arbejde med, som jeg ikke kan. Så snupper bare den fulde til at starte med. Så har jeg hentet den her information ned. Hvis jeg prøver lige at vise den her i Finder. Se, når jeg udpakker den her, så hedder den sådan et lidt mærkeligt navn. Det jeg vil gøre, det var, at jeg vil simpelthen bare fjerne alt det her, der står bagved. Væk med det, så står der kun White Image. Det er noget nemmere, når jeg skal referere til det inde i mit projekt. Hvis vi prøver at kigge på min server her, så har jeg den mappe liggende der. Jeg har den allerede liggende derude. Men det eneste, jeg har gjort, hvad det er, dengang jeg har gjort det, det er, at jeg bare har flyttet den fra min harddisk op på min server. Ligesom I vil skulle flytte den derfra, hvor I har downloadet den til, og så hen i den projektmappe, I har liggende i jeres HT-docs. Okay? Se. Her der har jeg et helt tomt projekt. Så jeg er egentlig klar til at gå i gang. Nu er jeg jo sådan lidt på herrens mark, for jeg har jo aldrig arbejdet med det her White Image før. Så hvordan søren kommer jeg så i gang med det? Jamen der er det heldigt, at ude i dokumentationen, der er der faktisk en rigtig god hjælp. Så hvis vi lige prøver at gå tilbage til den forrige side her, bum, ude på forsiden, så ude i menuen til højre, der er der en fan, der hedder eksempel. Hvis jeg går ind i eksempler herinde, så har de en masse, hvad det er, en masse eksempler, jeg kan gå ind og kigge på. Til at starte med, der vælger jeg bare den første, den der hedder Basic. Og så bliver jeg så præsenteret for, hvad det er, jeg skal gøre. Det første, der bliver fortalt, det er, at jeg skal inkludere stien til, hvor White Image ligger på serveren. Så jeg skal altså ikke bare tage denne her linje her, tag en kopi af den og paste den ind og tro, det virker. Det, der står med rødt her, det betyder, at det er noget, jeg skal tage stilling til. Det er altså noget information, jeg skal komme med. Det her, det er bare et eksempel, der forklarer, hvad det er, jeg skal komme med. Jeg skal altså komme med en sti til, hvor White Image det er placeret. Og det er den her fil, jeg skal finde. Så det vil sige, at den fil, den må jo ligge på min server, nede i denne her mappe her. Og jeg ved, at den ligger inde i den undermappe, der hedder lib. Herinde nede i bunden, der ligger den fil, de gerne vil have, jeg refererer til. Når nu jeg skal have det her, når nu jeg skal kunne arbejde med det her bibliotek i mit projekt, så skal jeg inkludere det. Det står der også heroppe, at man at gøre det, at man er nødt til at inkludere det her bibliotek. Så det går jeg ud og gør. I går blev I jo præsenteret for, hvordan man inkluderer ting. Så det er ikke nyt for jer. Jeg starter bare op i toppen af mit dokument.
include. Og så er det, jeg skal komme med stien. Hvis jeg prøver at gå ud på min server, så kan jeg se, at ude i roden af mit dokument, der har jeg den her mappe liggende. Så det er det første, jeg skriver. White image. Inden i den mappe, der havde jeg den mappe, der hed lib. Og inden i mappen lib, der havde jeg filen white image. Nu er det altså vigtigt, at man jo skriver det her korrekt, så jeg er nødt til lige at gå ind faktisk, og lige at se, hvordan var det, de havde stavet det der. Var det store eller små bogstaver, eller hvordan var det nu? Stort V, stort I. Okay. Stort V, stort I. Sådan her. Bum. Nu er biblioteket inkluderet, jeg er klar til at arbejde med det. Så går jeg ud i dokumentationen og kigger på, hvad næste skridt det er. Så står der, at nu kan jeg altså loade et billede. Og så er jeg nødt til at, definere, hvad er stien til der, hvor billedet ligger. Okay, så det vil sige, at nu kan jeg altså vælge en sti til, hvor et billede ligger på min computer. Men det kan jeg ikke rigtig bruge til så meget, for hvad nu, hvis det er et site, jeg lægger op på nettet, så vil jeg jo også godt have, at dem, der sidder og kigger på sitet, de også skal vælge en fil, der ligger på deres computer. Det giver meget god mening. Ellers så er det jo ikke så fleksibelt. Så det gør altså, at jeg bliver nødt til at lave en formular, hvor jeg kan vælge en fil fra min server. Så det næste, vi gør, det er, at vi opretter en formular. Ja, så er jeg nok nødt til at lave noget white space. Sådan der. Er det stort nok? Kan man godt se det? Også jer, der er trukket ned. I kan godt se... Ja, fint. Det, jeg skal have herinde, det er, at jeg skal have et inputfelt, som der kan håndtere filer. Input type, lige med file, name, lige med file name, sådan der. Se, det her med navnet, det har vi jo arbejdet lidt med tidligere. Det er jo noget at gøre med, at det navn, der står her, det er det, jeg skal referere til på et senere tidspunkt. Når jeg skal vælge, hvad er det for et inputfelt, jeg godt vil arbejde med. Jeg ved, at det er filens navn, der kommer til at ligge i det her, når det er, jeg er færdig med det. Så derfor navngiver jeg det filename, fordi det er noget, der giver mening for mig. Det er noget, der beskriver, hvad det er, der kommer til at ligge dernede. Og så skal jeg have en knap. Prøv at se, nu subfixer jeg det her. Fordi jeg aner ikke på nuværende tidspunkt, hvor mange knapper, der kommer til at være i det her projekt. Så for at jeg nemt skal kunne finde rundt i dem, så giver jeg dem et navn, som der giver mening for mig. Nu vil jeg aldrig være i tvivl om, jamen hvad er det, denne her knap, den gør? Okay, det er den, der submitter mit filename. Det er den, der submitter min fil. Så det skal I gøre jer til en vane og navngive tingene på en måde, så det giver mening. Lige pludselig så er der gået 3 måneder, hvor det var, man sluttede sidste gang, til man går i gang igen. Og hvis man ikke har gjort det her, så kan man ikke huske det længere. Så bliver det noget roderi. Nu prøver jeg lige at gå ud og reloade mit site. Så skriver den her, at den ikke kan finde det der bibliotek. Så prøver vi lige at gå ud og kigge på. Der er en, der har set fejlen. Jeg mangler den her file extension, ikke også? Sådan der, så var det straks bedre. Se, nu har jeg fået den her frem herover. Det er den, jeg lige har lavet, hvor jeg altså kan gå ind og vælge et billede, som der ligger på min computer. Nu skal vi lige have fundet et billede, faktisk, vi kan arbejde med. Så vi går bare lige ud på Google og tyvstjæler et. Ja, det er måske... Det der, det er fint.
sådan der. Prøver vi lige igen. Vi går ind her, ind på min desktop. Jeg har det her billede af en dykker, og så kan jeg vælge det her billede her. Og så kan jeg submitte. Lige nu sker der ikke noget. Fordi jeg har ikke valgt, hvad den skal gøre. Jeg har ikke fortalt den, at den skal gøre et eller andet med det her billede. I det her tilfælde at lægge det op på min. Så er nødt til at gå lidt videre. Men det vi kan gøre til at starte med, det er, at vi kan prøve at lave en betingelse for, hvad det er, der skal ske, når jeg trykker på min submit-knap i formularen. Så jeg starter noget POP heroppe. Læg mærke til, hvordan jeg bare starter POP flere forskellige steder, uden at det har betydning. Det er altså det samme site. Det er altså det samme POP-kode. Det er bare forskellige steder på sitet. Simpelthen rundt omkring i min markup, hvor jeg har brug for at gøre et eller andet, hvad der er funktionalitet, så starter jeg bare POP og slutter det igen. Det kan man sagtens gøre. Jeg har hørt folk, der nemlig har spurgt om det her med sådan, jamen nu har jeg noget herop og noget hernede, jamen er det så det samme? Ja, det er det. Jeg kan ikke starte POP i toppen af mit dokument, og så slutte det ned i bunden, uden at det bliver et helvedes roderi. Fordi så alt, hvad der er imellem det her, det er POP. Og jeg har jo også en masse markup, en masse HTML. Den vil jeg jo så være nødt til at skrive ud med POP. Det er sgu ikke særlig hensigtsmæssigt. Så derfor så gør jeg det på den her måde her. If is set. Bum, bum, bum. Her der skal jeg jo have fat i min knap hernede. Jeg ved, den hedder submit file name. Så den snupper jeg lige derfra og siger herop. Bum, bum. Sådan der. Så i det øjeblik, der er trykket på det her, hvad det hedder link, så vil jeg gerne gøre et eller andet. Det jeg til at starte med gerne vil gøre, det er, at jeg vil godt lige se, jamen okay, hvad ligger der? Hvad er det, jeg prøver at sende med den her formular? Jeg arbejder jo med files, så jeg vil gerne prøve at udskrive indholdet af mit files array. Hans? Det tror jeg ikke, jeg forstår. Ja. Den ligger på serveren. Jeg har altså... På min server, der har jeg jo en mappe. Ligesom I har, i jeres htdocs, der har I jo nogle projektmapper. Så når jeg har lavet en fil og arbejdet inden, så gemmer jeg den bare i den der mappe der, der ligger på serveren. Okay. Se, nu begynder vi at arbejde med den her. Print er. Sådan der. Ja. Eko. Sådan der. Så det vil sige, når jeg trykker på knappen, så vil jeg gerne udføre den handling, der står mellem krølleparenteserne. Og i det her tilfælde er det, at jeg vil godt se indholdet af mit files array. Se, lige nu, der har jeg lavet en fejl. Og nu kommer vi til at se, hvad der sker. Jeg vælger en fil. Åben. Og så submitter. Jeg får bare et tomt array. Der indeholder ikke noget. Og det er fordi, at på den måde, vi har arbejdet med formularer hidtil, der har vi altså ikke arbejdet hvad det er, med det, der er nødvendigt for os at arbejde med filer. Når man arbejder med filer, så er ens formular nødt til også at have en ekstra attribut. Attributter, det er de her et eller andet navn, lige medtegn, plinger og noget information. Så det vil sige, denne her formular, den har jo en attribut, den hedder method, og den mangler en, der gør, at jeg også kan arbejde med filer. Den hedder ingtype multipart slash form bindestreg data. Sådan her. Nu skulle det være en helt anden snak. Så nu prøver vi at gå ud og kigge igen derude. Hvad sker der, når det er, jeg vælger en fil og sender den her formular? Se. Nu kan jeg se en hel masse informationer omkring mit files array. Jeg kan blandt andet se, at navnet på billedet, det er diver.jpg.
og så kan jeg se det midlertidige bibliotek, hvor det ligger, indtil det bliver lagt op på serveren. Det er det her templame. Så kan jeg se noget størrelse og en type, og jeg kan se en, hvad det er, en besked om, hvilken fejl er der sket. Der er sket nul fejl. Det er jo altid rart. Sådan der. Så nu har jeg altså noget information, som jeg kan bruge i forhold til det, der bliver fortalt inde, på, inde i dokumentationen herinde. Nemlig, at jeg skal bruge en sti til, hvor billedet det ligger. Det skriver de her. Så nu kan jeg snuppe den her linje her. Så kan jeg smide den ind i mit projekt her. Sige, den vil jeg godt have liggende herinde, fordi det er noget, der skal ske i det øjeblik, jeg trykker på min knap. Det er, når jeg trykker på knappen, jeg godt vil have, det skal ligge op på serveren. Nu kommer der til at blive noget syntaks, som er, at jeg ikke er blevet præsenteret for. Og som I måske heller slet ikke bliver præsenteret for, mens I går her. Og det er fordi, det er et objektorienteret bibliotek. I får kun en introduktion til objektorienteret programmering her på hovedforløbet. Og det skal man altså bare se bort fra. Man skal ikke tænke yderligere over, jamen hvad betyder de der? Og så, altså det er ikke nødvendigt for jer. Er man nysgerrig, så er man meget velkommen til at undersøge det. Men det er ikke et krav, at man skal kunne svare på sådan nogle ting. Okay? Så nu skriver den her, at den godt vil have stien. Hvis jeg prøver at gå ud på mit website igen, så kan jeg se, at stien den ligger hernede. Og den ligger inde i det indeks, der hedder tempname. Inde i det array, der hedder filename. Så nu skal man holde tungen lidt lige i munden, for nu skal vi vælge, hvilken array det er, vi gerne vil arbejde med, og hvilken indeks i det array, vi gerne vil arbejde med. Og det gør man altså sådan her. Og det er ikke noget, som man lige sådan til at starte med, hvad det der bliver sådan helt, hvad det der ikke tryg ved. Men der går et stykke tid, før de her ting, de begynder at sidde rigtig sådan godt i fingrene og give rigtig god mening. Indtil nu, der skal man bare arbejde med det og gøre det og se, det virker. $files. Files at array. Inde i det array, der kan jeg definere, hvad er det for en indeks, jeg gerne vil arbejde med. Og hvad er det så i det næste array, som jeg gerne vil arbejde med? Det kan jeg definere her. Jeg vil ikke komme så meget mere ind på det, fordi så bliver det alt for kompliceret med multidimensionelle arrays og alt muligt, I ikke skal kunne noget om på nuværende tidspunkt. Filename. Og så herinde, tempname. Sådan der. Nu har jeg altså givet den information, den gerne vil have. Så lad os prøve at gå ud og se, hvad det næste, den siger, den gerne vil have. Det næste, den gerne vil, det er, at den vil gerne have nogle tildele nogle informationer omkring billedets størrelse. Hvad er det, vi gerne vil gøre med billedet? Vi vil gerne gøre et eller andet med det her billede, så det får nogle andre dimensioner, end det oprindeligt har. Rigtig mange billeder har jo en eller anden dimension, der hedder 5.000 gange 5.000. Fylder en hulens masse, og slet ikke nødvendigt for at få et godt billede, når det er på nettet. Okay? Så jeg tager bare det næste skridt her. Smider det ind i mit projekt. Nu kan I se, der er jo allerede defineret nogle variabler. Og jeg bruger sådan set bare de her variabler. Det er fint nok for mig. De giver egentlig ret god mening. Til at starte med, loader jeg et billede. Lægger det ned i min variabel, hvad det er, image. Så laver jeg en ny variabel, der hedder resize. Som der er lige med værdien af billedet i den nye størrelse. Okay? Det næste, jeg gerne vil, det er, at jeg vil gerne gemme den her, manipulerede fil. Se, hernede, der vil den godt have et filnavn. Er der nogen, der på baggrund af det, vi allerede har været inde på nu, så kan sige, hvordan får jeg så fat i filens navn? Nu har vi jo fået fat i det midlertidige bibliotek. Hvad hvis jeg godt vil bare have fat i filens navn? Hvis vi prøver at gå ud og kigge ud på vores site herude. Lige hvad det er, for en god ordens skyld, lige
præsentere jer for informationerne igen, så I kan huske dem. Her der har vi alle de informationer, vi kan arbejde med. Denne her. Det er i hvert fald det, hvor både filnavnet og det midlertidige bibliotek det ligger. Men selve filens navn. Ja, der er noget name her. Det er denne her op, vi gerne vil have fat i, ikke også? Så hvis jeg skal have fat i der hernede, så er jeg nødt til at sige, jamen okay, vi arbejder med dollar files, det ved vi. Vi ved, vi arbejder med det, hvad det er array, der hedder filename. Og inden i den, der har vi nogle informationer, og så bliver der sagt name. Så nu kan jeg vælge en name her. Sådan der. Nu har jeg sådan set gjort det, der skulle gøres. Hvis vi lige prøver at gå ud og kigge på, på billedet herude på min... Ej, det var ikke meningen, at jeg skulle se det her roderi. Nå. Jeg kan slet ikke se, hvor det der billede det ligger henne. Den ligger der, det er derfor. Se. Det har jo en vis størrelse, det her billede. Den vil vi godt ændre, og det er det, vi er i gang med nu her. Hvis jeg prøver at gemme det her kode her. Lige genindlæse mit site. Vælger en fil her. Og så submitter. Så skete der noget godt. Fordi der skete nul fejl. Og det betyder, så har vi forstået dokumentationen korrekt. Og vi har gjort det, der skulle til for at uploade en fil. Så hvis jeg nu prøver at gå ind på min server. Lige at gå ind tilbage her. Det var rigtig nok. Og gå ind i... Oha, jeg har faktisk lavet en fejl. Fordi jeg havde glemt, at jeg allerede havde gjort klar til nogle versioner her. Og det har jeg ikke fortalt den. Så lige nu aner den ikke, hvor den skal lægge sig hen. Lad os lige prøve at sige, at vi vil gerne have den til at ligge ind i billeder. Og ind i den, der hedder dump. Der kunne vi godt tænke sig, at der kom en fil ind og ligge. Så er jeg altså nødt til at fortælle den, at den skal ligge sig derinde. Og den sti, den tilføjer jeg her. Så det vil sige, inde i images, inde i den mappe, der har jeg den mappe, der hedder thumb. Sådan der. Og derinde, der vil jeg godt lægge den fil, jeg arbejder med her. Så prøver jeg lige at køre det her igen. Yep. Ja, low battery. Ja. Se, nu har jeg submittet her igen. Det her op, det betyder 5 timer. Det er en Mac, så ingen problemer. Se, herinde, der kan jeg lige prøve at refreshe den her. Nu kom den der fra tidligere, som der bare var blevet bedt om at blive lagt i roden. Og så må jeg lige refreshe et par gange. Og sådan er det altså, når jeg arbejder ude på den her server her. Så samtidig så vil den altså ikke lige give mig de nyeste informationer her. Sådan her. Bum. Disconnect. Connecter lige til serveren igen. De problemer har I jo ikke, fordi I arbejder localhost. Går vi lige igen. Se, nu ligger den faktisk her. Så jeg har valgt, hvor den skulle ligge henne, og nu ligger billedet faktisk her. Hvis jeg downloader det her billede her,
Jeg ved, om det er det her. Skal vi lige se, om vi kan finde det. Så når man ikke kan vælge, hvor den skal ligge det. Hvor fanden har den lagt det hen? Fint nok. Den var ikke færdig. Lad os lige prøve at kigge herude på skrivebordet igen. Så gør vi bare noget andet. Kan jeg godt det her? Jeg kan bare gøre sådan her. Nu kan I godt se, at der er sket noget med dimensionerne på billedet. De har ændret sig. Det her, det er det første, I skal gå ud og arbejde med. Så går vi videre med det senere, men der er rigtig, rigtig meget information, så jeg bliver nødt til at dele det op, ellers så falder folk sgu i søvn. Så det første, man skal gøre, det er, at man skal gå ud og få hentet det her bibliotek, få det integreret i et nyt projekt, og få gjort sådan, at man kan uploade én fil i en bestemt størrelse til en eller anden bestemt mappe på serveren. Ude på fronten, der står kravene, som sagt, så der kan I jo følge, at lige pludselig så kommer der et krav, hvor I siger, det er vi ikke informeret om endnu, så er det fordi, den information kommer senere på dagen. Okay? Og det er også farligt, der er slut på del 1.